Velkommen. Det er meget flot hverdag. Klokken er ved at være helt 11. Der er kommet pakker kommet. Der er kommet en pakke med de der 70 tegneserier, jeg fik købt. Jeg købte jo for 250 kroner på min shopkredit til lidt under 10.000. Men så fik jeg altså tilbudt, at jeg kunne hæve den der shopkredit til 20.000, 15 eller 20.000. Så hævede jeg min shopkredit til 20.000, men så stiger gebyret altså også nærmest til det dobbelte. Jeg betalte så nærmest 150 kroner gebyr. Det er en form for renter, men så det man køber er så gratis. Jeg købte så lige for lidt over 200 mere. Det var så før påsken, jo lidt over 200 end de der 10.000. Men så proppede jeg lige for lidt over 400 mere oveni. Så jeg købte for en 800-900 kroner. Så der kommer altså sådan rimelig mange tegneserier. Der kommer alle de der Tarzan, jeg godt vil have. Og så har jeg købt noget Gø og Gokke. Så har jeg købt lidt pocketblade. Så jeg har vist købt et meget super fint Anders Sandblad. Der er endnu ældre end det der. Nej, jeg har vist købt en Anders Sand for 1972 kroner. Nej, 1972 i 9,6 til 70 kroner eller sådan. Det gør jeg for sjov skyld, lige for at se, hvor flot de kan være. Man kan altså få Anders Sandblad helt omkring 1970. Det de er næsten som nye. Den her er i 9,9. Den er næsten bedre stand end nogle af dem, jeg har lige hentet, for eksempel. Den her Anders Sandblad før påsken her har jeg hentet. Den ligger sådan der på mit bord. Det så rammer alle mit papir og sådan noget. Du ser, den er allerede blevet bukket i hjørnet her. Så de er altså bedre stand nu. Det er derfor, de koster så meget, fordi der er så kun få, der overlever over 50 år. Det er jo det Anders Sandblad med Lego. Den anden ligger her. Den har fået et hak i hjørnet her. Faktisk, det er derfor, jeg har lagt den ned her. Og du kan se, den her har fået et ordentligt hak her i hjørnet her. Så faktisk, den der er over 50 år gammel, er bedre stand. Det er derfor, jeg samler gør. Men jeg er så også på en lav førtidspension. Jeg kan så ikke købe for 10.000 vis af kroner for Anders Sandblad for sjov skyld. Det var jo det helt aldrig været meningen, at jeg skulle samle sådan en komplet Anders Sandblad samling. Det var meningen, at jeg skulle have nogen mange tusind til at give væk, jo. Jeg skal have mange tusind dubletter til at give væk. Jeg har kun 600 nu. Det er fordi min egen samling har slugt mange tusind af de Anders Sandblad. Den nederste hylde her, det er Anders Sand Ekstra. Det er ikke nogen, sådan, jeg sådan skal samle på. Ej, det er nogle genoptryk, jeg skal bruge til en årgang 1949. Altså, jeg kan ikke til at bruge 10.000 kroner på at købe årgang 1949. Men der er sådan nogle genoptryk for 1949, 50 og 51. Så jeg må prøve at få nogle af dem også i første omgang. Til min samling for genoptryksbladet. Men jeg har Anders Sandblad fra 1950'erne og op. De står deroppe jo. Nå, men min egen samling har jo så slugt par tusind. Der ser ikke ud af, at der er så meget dem, og det er de så herfra fra 1970 og op efter. Så jeg skal fjerne de der. Nej, jeg skal fjerne de her Anders Sand Ekstra her. Det er nogen, som menet at jeg bare sådan også skulle give væk eller sådan noget ting. Fordi jeg kan altså ikke samle på alt. Jeg kan ikke både samle på Anders Sand Ekstra og Jumbo-bøger. Og der er også en kasse med Jumbo-bøger her. Jeg kan ikke både samle på Jumbo-bøger og Anders og der Onkel Joachim og Mammut-bøger og alt muligt. Det fylder altså mere og mere og mere. Og alt muligt Mammut-bøger og alt muligt halløj her. Det her er bare sådan gys og gru. Det er ikke noget af de der temabør. Så er der også de der temabør, jeg køber for sjov. Så er der også de der julebør her. Den er nu meget god, den her, fordi det er altså en, der holder, ja, de holder 100 år. Den er
indbundet som bog, den her, så den er super god. Og så er der de her, jeg køber, de temabøger, de koster så 90 kroner stykke. Det er sådan nogle, det er temabog nummer 1 for 2022. Tema pocket nummer 5, 2021, så jeg køber dem, når jeg ser dem for sjov skyld. Det kunne være en meget god gave, hvis til et eller andet barn, der godt kan lide at læse Anders Sandblad, lige får tre af sådan nogle her. Det er jo lige 1500 sider Anders Sand, det tager altså alligevel nogle timer at læse. Altså her, der er lige 1200 sider Anders Sand. Og så er der også de der her. Så der er så lige 500 sider, der er så lige over 2500 sider. Jeg tror også, de på 500 sider, der er der. Altså det er så 1000 sider mere de her. Og så er der også 500 sider her. Jeg tror også den her 500 sider. Ja, der er også 1500 sider. Så er der også sådan en som den her. Og også flere hundrede sider. Ja, den har så 400 sider. 400, det er 1800 sider. Så er der super ekstra, jeg har lagt her. Der er også Anders Sand ekstra, super ekstra, 10 af dem. Nej, så alene her er der 2000 sider, Anders Sand. 2000 sider. Og så er der 1250 sider her. Så det er jo over 3000, bare de der bøger her. Det er over 3000 sider, Anders Sand, de der. Og så er der tusindvis af sider her, de der jumbobøger. Og så er der mange, mange tusind sider her af alle de der Anders Sander her. Og så ligger der også en Anders Sand her på 100 sider, jeg ikke får læst endnu. Det er det der dobbeltnummer foran påsken her. Yes, men jeg vil tage noget sko og tøj på. Og så vil jeg komme ned og hente den der pakke. Jeg skal nok have min cykelvogn med. Yes, jeg har også tabt mig, så det her to, de sidder sådan mærkeligt. De sidder og glider af, fordi jeg har så tabt mig. Så jeg skal lige have smørret de bukser op her. Og de her bukseben er alt for lange her. Men der er ikke så langt. Jeg vil lige gå hen og hente kassen. Men der er så 70. Jeg tror ikke, jeg har ikke overskud til at kigge på det i dag. Fordi det vil tage lang tid at pakke op. Yes. Jeg skal hen på det der postkontor. Og jeg tager kablene der kommer en masse mennesker, så det er ikke så godt sted at stå og filme og sådan noget. Så jeg tager lige kameraet med i lommen. Det kan godt være, at jeg lige kan stå og filme 2 minutter og lige sige hej og sådan noget.